man så, når man er gået væk fra hinanden og ud i grupperne. Så der står I ude i jeres grupper et eller andet sted på gulvet. Og så starter man ligesom blok 2, hvor man siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 4, 5, 6, 7, 8, og så bliver man stående her. 5, 6, 7, 8, altså man står her i 8 taktslag. Så siger den 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og jeg gør sådan her. 7, 8. Man har sagt 7, 8. Så hedder den 1, 2, 3, 4. Skulder ned, skulder op. Og så kommer der en bølge. 5, 6, 7, 8. Skål igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bølge. Og så slutter man hernede. Og så ser han slut.